tro nu ikke, at jeg hører til dem, der går og kolder. A og T går jeg rent faktisk ud og graver huller. Så ringer jeg til Molly hvert 5. kvarter. Hun går derhjemme med de små, der bliver flere og flere, som vil kysse så krammes i endnu endelighed. Sikkert dog kærlighed. Cirka 40-20 år, så er det mig, madammen. Vi bliver rullet af systemet, men vi ruller også dem, og vi holder sammen. Tilpas bedukket på Boogie Bar. Hele mand, der røg sgu kuglerne til skattefar. Så er det mig og Molly og et par stykker mere. Ligegyldigt hvad der sker.